Jeg vil gerne udfordre Peter Tanne, fordi ham arbejder jeg sammen med i Frihuset. Jeg kan huske, at han på et tidspunkt besluttede sig for, at nu ville han gøre noget ved sin sundhed. Og jeg ved faktisk ikke, hvad det var, han gjorde. Jeg kan bare huske, at der var en markant forskel på ham. Okay. Fra det ene øjeblik til det andet. Så han må have truffet nogle ret vigtige beslutninger. Og så tænker jeg, der må der være et eller andet i den der værbil, man kan bruge til at åbne en øl med. Tænker du ikke det? Jo, det tænker jeg. Altså, ja, det ved jeg sgu ikke, om det er et højtryk, man kan bruge, eller... Der må da være noget. Ja, der må de være må have noget. De må da have noget forskellige aggregater i det der gearkasse. Det må vi ind og rode med, ja. Det må vi se, om vi kan finde. Så ja, det må vi se, om Peter han er frisk på. Hvis du er frisk på det, Peter, så kommer jeg forbi med lidt øl og en høtyv, som du kan, lige vise, at du er lige så god som Lene, og så finder vi en sjov udfordring til dig. Så det kunne være rigtig spændende, og det vil jeg glæde mig til. Og med det, så vil jeg bare sige tak. Fordi at du gav dig tid, Lene, og tak fordi I så med derude, og jeg glæder mig til at lave den næste ølste. Og husk at salamansøg kærlighed. Ja, selvfølgelig. Husk det.